jeg kan sådan høre og forstå processen, at det ofte starter med en sygemelding, som så ender ud i et alt for langtrukken og en svær proces. Og alt det kan jo egentlig medvirke til en retraumatisering, som til sidst gør, at det her menneske på få år kan gå fra at have haft en masse drømme og ambitioner om et arbejdsliv til bare give mig en pension, for jeg kan slet ikke magte noget som helst. Jeg vil ud af systemet. Og det jeg synes, der er utrolig ulykkeligt. I dag skal det handle om noget af det, som mange af os får røde knopper af, nemlig jobcentret. Jeg har taget forbi CSM, Center for Seksuelt Misbrugte, for at tale med socialrådgiveren Sanne Ringved, der vil svare på de spørgsmål, I har sendt ind, i forhold til, hvad der kan være godt at vide, når man har barndomstraumer med sig og er i kontakt med jobcentret, uanset om man er ny i systemet eller har været det i mange år. For jobcentret kan virke uoverskueligt og være årsag til mange frustrationer. Jeg har selv siddet og reddet mig i håret mange gange, men der er heldigvis hjælp at hente. I en 2-delt episode vil jeg tale med Sanne om, hvorfor det kan være svært at være en del af jobcentret, når man har overgreb og andre traumer med sig i bagagen. Sanne fortæller også, hvad du kan søge støtte, som f.eks. en støttekontaktperson eller en hjemmehjælper. Vi taler om, hvilke rettigheder du har, hvad du kan gøre, hvis samarbejdet med din sagsbehandler bliver udfordret, og så vil hun komme med alle sine gode råd til dig, til at passe på dig selv undervejs. Jeg kommer også ind på min egen proces og hvad jeg har gjort for at mindske angsten, mens jeg er tilknyttet jobcentret. Mit navn er Sara Liv, og det her det er et rum for dig, der har overlevet en svær opvækst. Her er der plads til de sårbare historier, de svære følelser og ubehagelige tanker, og også et sted, hvor du kan finde spejling gennem fortællinger. Det kan være svært at finde andre steder. Men her er der også plads til håbet for en bedre fremtid, og et liv, hvor du lever og ikke bare overlever efter en forbandet barndom. Velkommen til. Hej Sanne. Hej med dig, Sara. Og tak fordi du vil være med i podcasten. Jeg tænker egentlig, i stedet for at jeg fortæller, hvem du er, om du ikke selv lige vil sætte et par ord, hvem du er og hvad du laver. Det kan du tro. Jeg hedder Sanne Ringved og er socialrådgiver og visusspecialist her i CSM Øst, og har været det de sidste 3 år. Og jeg kan fortælle lidt, inden da har jeg sidder på at regne. Jeg har været socialrådgiver i 17 år. Det er jo helt utrolig lang tid. Og kan egentlig sådan se, at jeg har beskæftiget mig rigtig mange år omkring det her med seksuelle traumer. Jeg har arbejdet med, jeg har også været lidt på børn- og ungeområdet, hvor jeg egentlig også havde ret mange sager, hvor der var mistanke om overgreb i familien. Så der har jeg sådan noget kommunal baggrund, og så har jeg de sidste, det kan jeg ikke engang huske, mange år arbejdet med menneskehandel og prostitution, inden jeg kom her for 3 år siden. Så af en eller anden grund er det ligesom det, jeg har beskæftiget mig med på mange forskellige planer. Og så er du kommet hertil. Så er jeg kommet hertil, og det er jo et center, hvor at jeg er den eneste socialrådgiver. Det er den måde, man har valgt at strukturere det på. Der er så også socialrådgiver i syd og i nord, så man kan sige, vi er de andre centre. Så vi har også noget sparring 3 gange om året, hvor vi mødes, ikke? Men ellers er det jo besluttet, at der skal være socialfaglig rådgivning til borgerne. Men jeg har egentlig også været meget med til, sammen med selvfølgelig ledelsen her og mine kollegaer, ligesom, hvordan er det så, hvad er det så for en hjælp, vi skal give, og hvad bliver der efterspurgt. Og det er egentlig under sådan udvikling også. Der er også sket en forandring på den måde, at min opgave er at hjælpe dem, der er tilknyttet huset. Så det er enten, at man står på venteliste, eller man går i frivillig sektionen, eller man er i behandling, eller man har sådan lige været i behandling. Og meget handler selvfølgelig meget omkring det her med at have en sag i kommunen, og det er egentlig også et ben i de mål, som vi er nedsat. Der er nogle forskellige mål, at vi skal afhjælpe altså i forbindelse med terapien, men så er det også at hjælpe de borgere, der er tilknyttet CSM, med at fastholde og bevare en tilknytning til uddannelsesinstitutioner eller til jobcentrene. Og det er jo fordi, der statistisk set er mange, som har svært ved
finde deres fodfæste. Og der er også en hel del, som slet ikke får nogen uddannelse. Altså min opgave er jo også at bidrage til at koordinere et tværfagligt samarbejde. Og CSM-centrene har ligesom 3 mål. Det er at forbedre målgruppens aktuelle livssituation ved at reducere de fysiske og psykiske og sociale skadevirkninger af overgrebene. Og et andet mål er at forbedre målgruppens muligheder for at opnå og fastholde arbejdsmarkedstilknytningen. Og sidste mål er at bryde uhensigtsmæssige tanker og handlemønstre i forhold til familie og det sociale liv. Og for at gå tilbage til meget af det, som jeg jo så arbejder med, er jo det her med beskæftigelse og uddannelse, fordi det jo selvfølgelig betyder rigtig meget. Og de tal, vi har på det, er, at dem, der kommer i behandling her i CSM, og det skal vi jo også hele tiden huske, det er jo kun tal fra dem, der er i behandling og tilknyttet CSM. Der er jo også rigtig mange, der ikke er det, så de indgår ikke i de her tal. Ja, og folk, der får terapi andre steder, ikke? Altså, jeg har jo været selvbetalt terapi, for eksempel. Ja, altså, så det er bare vigtigt at huske, at det er tal herfra. 27% er i arbejde, og 21% er under uddannelse. Og så har vi 24%, som står uden for arbejdsmarkedet eller er arbejdsløse. Så der er jo også nogen, der slet ikke er tilknyttet, altså har nogen forsørgelse overhovedet. Og så har vi 28%, der er på kontanthjælp eller en førtidspension. Og det er altså ganske høje tal. Og jeg tænker... Er det i forhold til sådan andre steder, du har arbejdet, eller andre målgrupper? Eller sådan, hvad? Ja, altså det... man kan sige, i forhold til... Altså prostitution, der har vi jo ikke de tal, fordi at det er jo mørketal. Men jeg tænker, det jeg støder meget på her, er jo, at der er mennesker, der er på en midlertidig ydelse, såsom kontanthjælp i utrolig mange år. Og det er der, hvor at der er behov for hjælp og en tværfaglig samarbejde med psykologerne. Ja. Og det tænker jeg handler om, at altså også en af senfølgerne, det her med at kunne overskue og finde rundt i systemerne, men også at turde tro på og have tillid til at bede om hjælp. Og det her med, det er så utroligt diffust. Og min oplevelse af alle dem, jeg møder, er jo egentlig et kæmpe ønske om ikke at være en del af noget system. Og også et tro på, at det her skal jeg ikke være, jeg skal væk. Og lige pludselig er der bare gået rigtig mange år. Og så er der alle de problemer, der er i jobcentrene generelt med kæmpe stor udskiftning. Og den her silo-opdeling, som gør, at det er ganske svært, og særligt også, hvis man har senfølger, at bede om den rette hjælp. Og det er den der usynlige makker, og der bliver iværksat alle mulige indsatser, som ikke rigtig hjælper. Så jeg ser det meget ofte er mit sådan lidt et oprydningsarbejde. Okay, hvad er der sket? Men det kan vi også komme lidt ind på senere. Men jeg tænker, at der er i hvert fald et behov for mange, der kommer her i huset. Og det kan også være, at de lige er blevet sygemeldte, eller ja, så det er på alle mulige måder. Og så har vi selvfølgelig også alle dem, der har fået en førtidspension. Og hvad så? Fordi tingene går jo ikke nødvendigvis væk alligevel. Og man kan også blive meget ladt i stikken, kan man sige, hvis først man har en førtidspension. Og måske var det heller ikke egentlig det, man ønskede. Jeg ved i hvert fald, nogle af dem, jeg har talt med, der ligesom er blevet indstillet og har fået det. Der er også en eller anden sorgproces med det. Ja, altså sådan, det er jo ikke, som du siger, det er jo måske ikke det, man ønsker eller ser sig selv som, altså, men at det måske bare er en konsekvens af det, man har oplevet, eller en midlertidig ting. Ikke? Og også, synes jeg, et billede af, at
et system, der har været utrolig uambitiøse på det her menneskes vegne, ikke har set potentialet, ikke har hjulpet godt nok, ikke har støttet nok op om det. Så der er en masse uudlevede potentialer, som er utrolig sørgeligt. Og en masse mennesker, der går rundt og ikke er en del af samfundslivet også. For det kræver jo også noget. Det at være 28 år og få en førtidspension. Hvad så? Hvad skal jeg så med mit liv? Jeg kan sådan høre og forstå processen, at det ofte starter med en sygemelding, som så ender ud i et alt for langtrukkent og en svær proces med skiftende sagsbehandlere. Mange, det lyder jo lidt forkert, men mange underlige tiltag. Altså så skal der være en vej praktik der, og lige pludselig sker der ingenting i rigtig lang tid. Nu er jeg selvfølgelig også blevet ansat lige, da der var corona. Det gjorde jo også, at der var jo en hel del, som var tilknyttet jobcentrene, og så blev de fredet, hvis man kan sige det sådan. Det vil sige, der blev ikke iværksat noget, og det var jo både godt og skidt. For nogen tænkte, det var dejligt, så slipper jeg for alt muligt, men det gjorde også, at deres sag ikke blev oplyst godt nok, og det er en del af det at have det står i lovgivningen, der skal afprøves nogle ting, for der skal stå nogle informationer i den der journal, før man kan komme videre. Lige præcis, og det har jo gjort, at der er nogen, der har egentlig været på et jobafklaringsforløb, som er en utrolig lav ydelse, uden at der egentlig er sket noget. Og så kan de så få det forlænget, frem for den her en varig ydelse. Altså nu er der jo selvfølgelig ingenting, der er varigt, men altså som førtidspension for eksempel? Eller? Ja. Og så bliver det samarbejde, og alt det aktiverer, altså kan jo egentlig medvirke til en traumatisering, som til sidst gør, at det her menneske, som egentlig har arbejdet, egentlig gerne ville, altså på ret få år kan gå fra at have haft en masse drømme og ambitioner om et arbejdsliv til bare give mig en pension, for jeg kan slet ikke magte noget som helst. Jeg vil ud af systemet. Og det jeg synes, der er utrolig ulykkeligt. Er det noget af det, altså du hører med dem, du taler med, at det er deres oplevelse, at det er sådan meningsløst, og så til sidst så er de bare sådan, jeg kan ikke mere? Altså, at jeg kan ikke blive ved at forklare, hvorfor at jeg tænker, at det vil være godt med et flexjob, eller altså der mangler simpelthen sådan en ordentlig vejledning generelt, og det kan man sige, hvis ansvar det, det er jo ikke den enkelte sagsbehandlers ansvar, eller jo, altså det kan man jo godt sige, men de er også under nogle vilkår, der gør, at de jo hele tiden skifter. Når du så hvis du har været på sygedagpenge, og du ikke længere er berettiget til det, så ryger du over i en anden pulje, og når du så kommer derhen, så skal du hen til nogle andre mennesker, og det er jo, altså det giver bare ikke nogen mening. Jeg tænker, at det er enormt svært for alle. Altså det er også skidesvært for dem, der arbejder i jobcentrene, fordi de ved ikke nødvendigvis, altså dem, der sidder med sygedagpenge, de ved selvfølgelig godt, hvad det vil sige, når deres borgere ryger over i et jobafklaringsforløb. Men ikke rigtigt, fordi de slipper dem jo der. Og det er forskelligt fra kommuner, hvor meget de bruger jobafklaringsforløb, eller kommer man på et ressourceforløb. Og det er også min oplevelse, at der er stor forskel på kommuner. Altså både i forhold til behandling, altså hvordan man bliver talt til at behandle i virkeligheden, men også hvad for nogle muligheder der er. Ja. Altså, hvordan du kan blive sendt videre, eller om du bare bliver parkeret, siger jeg, ikke? Altså på sådan et jobopklaringsforløb. Fuldstændig, og også sådan noget med, i nogle kommuner, så siger de, jamen en virksomhedspraktik, det kan du kun få her, hvis du har minimum 5 timer om ugen. Andre steder, så er det sådan, nej, det kan også bare være en halv time. Det er jo sådan
træning. Så jeg vil sige, altså på de 3 år, jeg har ikke arbejdet så meget med beskæftigelseslovgivningen. Jeg er selvfølgelig blevet meget klogere, men jeg er også blevet meget mere forvirret. Hvilket jo faktisk siger også lidt. gør det lidt umuligt. Og det kan jeg jo også mærke, at alle dem, jeg sidder overfor, inklusiv mine kollegaer, altså psykologerne, at vi kan alle sammen blive rullet helt ind i det her, oh my god, hvad sker der? Og så er det der, vi skal holde hovedet koldt. Og jeg sidder også bare og tænker, når I som, altså du er jo endda uddannet socialrådgiver, altså sådan, du kender den verden og ligesom sproget. Ja. Når man så sidder med nogle senfølger og måske også nogle diagnoser her, altså hvordan søren skulle man så finde rundt i systemet, ikke? Jo, så jeg sådan, for heller ikke at ryge helt ind i, altså hvilket jeg også helt klart kan opleve, og jeg tænker, at det her, det er jo, det går aldrig. Men det gør det jo heldigvis, for der er jo også utrolig mange gode muligheder i systemerne. Og der har jeg jo sådan fundet ud af, jamen, hvordan er det så, at jeg synes, jeg kan hjælpe bedst. Det er det her med at prøve at oversætte. Godt. Først og fremmest, hvor er du henne? Hvilken ydelse er du på? Og selv det har rigtig mange svært ved at forstå. Gud, jamen det ved de ikke. Der er kommet noget på e-boks, de kan faktisk ikke gennemskue det. På et tidspunkt var der. Så det er egentlig meget sådan, godt, det er der vi starter. Hvem har du? Hvem er der af fagprofessionelle omkring dig? Godt, der er en sagsbehandler, så har du også talt om, at der er en mentor, der er et virksomhed. Hvad er planen? Er der en plan? Og ofte siger de, det ved de faktisk ikke. Så det er sådan egentlig med at sådan starte helt i, og lad os gå ind og kigge på din e-boks. Se, hvad siger den der mødeindkaldelse? Og så gennemgå det, og så fortæl, jamen når du er, lad os sige, du er på sygedagpenge, så er der mulighed. Og så egentlig fortælle meget sådan, altså, for jeg er jo ikke jurist, og jeg er ikke på nogen måder ekspert på beskæftigelseslovgivningen. Og det vil jeg også sige, det er der jo ikke nogen, der er, for den er så kæmpestor, den lovgivning. Noget jeg også faktisk blev ret overrasket over, da jeg researchede til det her, den her episode, det er, at mange af dem, man møder i jobcentret, jo ikke nødvendigvis heller er socialrådgivere. Ja. De kan jo også godt være folk, der har været jobopprøvning derinde faktisk, eller akademikere, ved jeg også er. Ja. Så, ja. Og det kan man sige, det er der jo også der er jo også hele den her politiske snak omkring, man kan sige mange i vores målgruppe her i huset, skal de i virkeligheden være i et jobcenter, hvor at det er beskæftigelsesrettet, eller burde de være over i en socialforvaltning, hvor at det er mere omkring social støtte, og en helt anden måde at tænke på, hvor man kan sige, serviceloven går meget ud på at kompensere for den, kan man sige, funktionsnedsættelse, man har. Altså, så man kan indgå i samfundet på lige vilkår som alle andre. Det er slet ikke sådan beskæftigelseslovgivning. Den handler jo om at iværksætte indsatser, der gør, at du er i stand til at arbejde eller blive afklaret. Og det er der, man som borger kan blive fanget. Og hvordan, ellers bare lige fordi jeg ikke tror ikke, jeg forstår det, eller sådan, hvad sagde du, socialforvaltning? Ja. Hvordan kan man komme derover? Ja, hvem er det, det er nemlig også, jamen det er også noget af det, jeg bruger en del snak på. Hvordan er din hverdag? Kommer du op om morgenen? Får du gjort rent? Kan du overhovedet magte at handle? Hvad har du af støtte? Og der ligger i den lovgivning en masse forskellig hjælp. Du kan få en hjemmevejleder, og det handler om det her med funktionsniveauet. Så der er det meget at gå ind og tænke, hvordan kan du overhovedet, og nu lyder det jo, men får du børstet tænder? Kan du gøre rent? Og det er jo noget, altså man ved, kan være enormt udfordrende, især altså helt basale behov i virkeligheden, at gå i bad og børste tænder, ikke? Og særligt hvis du så også er havnet lidt, altså du er blevet sygemeldt for dit arbejde, du er blevet fyret, du har havnet over i et jobcenter, hvor at de taler til dig om, hvornår kan du være rask. Og det er fordi, det de skal. Men det kan jo gå ind og påvirke funktionsniveauet. Og det er jo slet ikke det, man, altså jobcenter sagsbehandleren er optaget af. Det er mere jo i forhold til
det beskæftiger. Så det er sådan nogle ting, jeg går ind og snakker med også. Altså selvfølgelig det her med psykologerne. Jamen, ved du egentlig, hvordan deres funktionsniveau er? Og der kan man så ansøge om en støttekontaktperson, og det er så via serviceloven. Det ligger tit i handicap og psykiatri. Altså det hedder en paragraf 85. Eller man kan få en hjemmevejleder. Det er en lidt mindre indsats, hvis man kan sige det sådan. Altså en støttekontaktperson kan jo være mange timer om ugen. Man kan også i perioder bede om en hjemmehjælper, simpelthen til kun rengøring, oprydning. Altså helt kun praktiske ting. Så er der også noget, der hedder ledsagerordning, hvor hvis for eksempel man har meget social angst, man kan faktisk ikke komme ud af døren. Så kan man søge. Så der er ligesom mange muligheder i den lovgivning. Og den kan jeg se ret god fidus i at gå ind der. Fordi det egentlig også er en måde at sige, godt, der sker også noget, en værdighed. Altså med, at folk vil jo gerne kunne invitere deres... Altså der var en ung mor, der gik i behandling her, og klarede det egentlig mega godt. Men altså, der var nogle ting i forhold til det her med at få ryddet op og taget den der opvask. Men altså, hun klarede det her barn altså fint, og der var altså rigtig mange problematikker, og hun havde også en kæmpe bekymring for, hvis nu vi skulle bede om hjælp via børnefamilietemaet, hvad ville det så betyde, og kunne de så finde på, og det havde hun altså en masse modstand på. Og så var det sådan, jamen, lad os starte med, at du simpelthen får en hjemmevejleder. Og det er jo også en voksen, der kan altså give støtte, og man kan snakke, og egentlig også beskrive funktionsniveauet, som kan komme til gavn i dit jobcenter. Og altså, er det noget, man kan få hjælp til gennem dig, eller er det noget, man skal sige til sin sagsbehandler, eller hvordan? Ja, altså i princippet så er en kommune en enhedskommune, og man har det, der hedder, altså alle kommuner har en vejledningspligt, og jeg tænker, det er noget, der er meget vigtigt for borgere at vide. Man har som borger ret til en helhedsorienteret og tværfaglig indsats, og det er ikke dig som borger, der skal iværksætte det er kommunen. Det er en rettighed. Man har også ret til, eller kommunen har pligt til at vejlede. Så det vil sige, hvis jeg arbejder i jobcentret, så har jeg i princippet pligt til at sige til dig, så jeg tænker, det kunne være fornuftigt, at du kunne ansøge om tilskud til tænder, for eksempel. Det burde du være berettiget til. Nu skal jeg fortælle dig, hvordan du kan gøre det. Men det er jo meget ofte det, der ikke sker. Hvad er din oplevelse med dem, du har talt med? Det er jo selvfølgelig også en specifik målgruppe, men hvordan er det noget, dem du hjælper eller taler med, oplever derude? Altså, jeg oplever, at det desværre sker i meget få tilfælde. Jeg har jo i de her sidste 3 år arbejdet og samarbejdet med afsindig mange forskellige kommuner i forskellige afdelinger, og min oplevelse er, at alle forsøger at gøre det godt, men at alle er optaget af det, de er sat i verden for. Og det er at få folk i job? Eller det kan være folk i job. Altså, jeg har også samarbejdet med familieafdelingerne. Det kan være, at der er kommet en underretning, og vi har et samarbejde der. Og der kan man sige, der oplever jeg egentlig det samme, at der er man meget fokuseret på barnet, og ikke så meget familien. Og det, jeg kunne jo ønske, altså af alle dem, der har en børnesag, at man også kigger på, godt, hvad kunne man hjælpe forældrene med? Og for rigtig mange udsatte familier, hvor der er depression, der er arbejdsløshed, traumer, jamen der er jo et lavt funktionsniveau. Så det kunne være så hensigtsmæssigt, hvis man samtidig med, at man gav barnet noget støtte, at man så også koblede en støttekontaktperson på. Ja. Så jeg tænker, at det er generelt, det er jo noget, vi alle sammen godt ved, at mennesker er hele. Men det er også
desværre et vilkår, og det tænker jeg er også den måde, vi har delt det op på. Altså jeg tænker også bare helt almindelige folkeskoler, altså så har du en lærer i 0. og så har du dem, der går i indskoling, og så mellemskolen, og altså jeg ved ikke hvorfor, det er jo den måde, vi har delt tingene op på. Så man kan sige noget af det, man jo har rigtig meget behov for som menneske, og særligt også, hvis du har traumer, du har dissocierer, du har hukommelsesvanskeligheder, så har du rigtig meget brug for tydelige, gennemsigtige rammer og kontinuitet. Ja. Og det findes ikke ret mange steder i systemet. Nej. Du kan sagtens som borger have 10-12 forskellige fagpersoner, du er i dialog med. Altså, og det er ikke engang. Altså, du kan tale med din datters matematiklærer, fordi der lige er noget der. Du har lillebror er ordblind, så er der også en læsevejleder. Måske også lidt en skolesocialrådgiver, så har du en psykolog i CSM, så har du din læge, og du går også til noget behandling. Altså, det er jo fuldstændig umuligt at holde styr på. Så ikke man bare havde udfordringer mentalt eller sådan først, ikke? Eller før det, så får man det derefter. Ja. Du var selv lige inde på rettighederne. Du nævnte de her 2. Er der andre sådan rettigheder, man har som borger generelt, men også, jeg tænker især, altså hvis der er noget, der er relevant i forhold til, hvis man er ramt af senfølger? Jeg nævnte før det her med ret til en helhedsorienteret indsats. Og kan du måske også lige sætte et ord på, hvad er det? Ja. En helhedsorienteret indsats, det vil sige, at alle de her forskellige lovgivninger, hvor man potentielt kan få hjælp til, der er for eksempel beskæftigelsesloven, så er der sundhedsloven, det er jo også, hvis du skal udredes for en psykiatrisk diagnose for eksempel, eller du har nogle sundhedsmæssige ting. Det kan være, at du går på center for komplekse symptomer, eller noget andet, slidgigt. Og så er der serviceloven. Og det handler jo om det her med, hvordan skal man, og det er i kommunen, jeg taler om, hvordan skal det spille sammen? Det vil sige, hvis, fordi meget af alle afgørelser, som bliver truffet i kommunen, det kan jo for eksempel være en afgørelse om, hvorvidt, nu springer sådan helt i, at du har ret til en støttekontaktperson. Det kræver, at kommunen de indhenter de relevante oplysninger. Så du har som borger pligt til at medvirke i egen sag. Kommunen har pligt til at inddrage dig, og de har pligt til at inddrage dem, der er omkring dig. De skal ligesom indhente, de kan ikke beslutte, at du skal gå fra sygedagpenge, at du ikke længere er berettiget til det, at du skal over i et jobafklaringsforløb, uden at de oplyser sagen. Du skal så til gengæld jo også være med til at fortælle, godt der er sket det, og der er det, og der er det, og hjælpe med at give, jeg har været i 2022, der gik jeg på Stolpegård, og der kan du indhente oplysninger fra. Så det er jo sådan et samarbejde, kan man sige. Hvor meget er de forpligtet til at indhente? Er det kun ligesom det nylige, for eksempel den nylige kontakt, eller det nylige forløb til psykiatrien, eller? Ja, og jeg tænker, at du som borger kan gøre rigtig meget selv. Der er jo selvfølgelig nogle af ting, der koster meget, så det kan være, at de tænker ud fra, at du ikke har indgået i nogen praktik, eller ud fra, at du selv siger, at du er for syg til det, så tænker vi ikke, at du opfylder kriterierne for sygedagpenge. Og derfor de indhenter den mindste lægeudtalelse. Men det er svært for dem at undgå at indhente en masse ting, hvis du selv ligesom siger, der er også det, og der er det, og der er det. Så tænker jeg, at så er de pligt til det, og hvis ikke, så kan man altid klage. Der er jo hele tiden det her med klagevejledninger. Og i det hele taget vil jeg sige, det er noget af det, jeg gør meget ud af, at hver gang du beder om noget som borger, så skal de i princippet tage stilling til det. Og hvad kunne det være, man kunne bede om?
Jamen det kunne for eksempel være, jeg har noget med mine tænder. Jeg vil gerne have dækket de her tænder. Eller tandlægen. Så kan jobmedarbejderen ikke sige, jamen det kan jeg ikke hjælpe dig med, men det tror jeg heller ikke, at du kan få. Det må man ikke sige. Der må man sige, det er ikke i den her afdeling. Til gengæld så er det herovre, og der kan du ansøge om det, eller du kan også få hjælp til at ansøge om det. Og så skal de kvittere, at det er en ansøgning, og så skal de give dig et afslag. Fordi du har altid som borger ret til at klage. Og jeg tænker, det er noget af det, jeg oplever rigtig meget, at borgerne har en oplevelse af, at de har bedt om noget hjælp, og så bare fået at vide, jamen det kan jeg ikke lade sig gøre. Og hvor de sådan, jamen, har du fået noget afslag? Har du fået en klagevejledning? Det er jo noget med det her med at sikre ens rettigheder. Så i princippet, hvis man får at vide, for det er også noget, jeg har hørt rigtig meget, ikke? Ja. Hvis man får at vide af sin sagsbehandler med et eller andet, altså det kunne også måske være en støttekontaktperson, det kan jeg ikke hjælpe dig med, eller det duer ikke, det kan du ikke få. Så skal man i princippet sige, altså man vil have det på skrift, eller sådan. Ja, et eksempel fra i sidste uge, hvor at vi har en borger, som jeg har forsøgt at hjælpe, går i behandling, og har den her oplevelse af, at der sker ikke noget. Hun har bedt om hjælp igennem mange, mange år, og det er også skiftende sagsbehandlere, og vi får så fat i det, der hedder en borgerrådgiver, som er noget, næsten alle kommuner har, som egentlig er en uvildig, ofte socialrådgiver, som sidder ude i kommunerne, som faktisk skal hjælpe borgerne med at finde rundt. Og grund til, at man overhovedet så har valgt at have sådan en, er jo fordi vi erkender, at borgerne kan ikke finde rundt i kommunen. Og dem, der arbejder ude i kommunen, kan heller ikke finde rundt. Så der er ligesom en borgerrådgiver. Og det er også en, man selv kan tage fat i, ja, når man behøver. Og det er også en, jeg ofte, altså en, jeg har fundet ud af, det er der, vi starter i stedet for alt muligt andet. Hvis jeg kan se, at de burde have gjort en masse ting. De har kendt den her borger i 10 år, der har tidligere været her. Og ja, så tænker jeg, det kommunen skal ind og finde ud af, hvad er der iværksat, ikke? Og hvad er der ikke iværksat. Vi har, efter jeg har talt med hende flere gange, hun italesætter meget tydeligt, at hun har et meget lavt funktionsniveau, at hun er meget socialt udsat. Hun har lige været boligudsat, blevet nødt til at flytte hjem til sine forældre. Det er altså en voksen kvinde, har blevet nødt til at få et af sine børn til at flytte over til faren, fordi hun ikke magter det, har en masse fysiske problemer og også altså mange psykiske problemer. Og jeg tænker, når jeg går ind og læser, at hun har burde kunne få en støttekontaktperson. Og det nævner hun så for sin nye sagsbehandler, som siger, nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke, du er berettiget til. Og så ringer hun tilbage. Men hun siger, at hun ikke tror, jeg er berettiget. Og så, hvad er hendes begrundelse for det? Og i virkeligheden er det slet ikke noget, hun skal sige, fordi det er slet ikke over i hendes afdeling. Det, hun skal sige, er, jeg vil gerne hjælpe dig over. Jeg vil gerne hjælpe dig med at sikre, at du får lavet en ordentlig ansøgning. Og at alt det, der er relevant, kan indgå. Og det er jo selvfølgelig, så skal socialforvaltningen i princippet holde en grundig samtale med hende. Helt oplagt at involvere CSM, hvor hun går i behandling, får beskrevet, hvad er det for nogle problemer, hvad er det for et lavt funktionsniveau, tage kontakt til hendes læge. Så det her med at sige, nej, det tror jeg ikke. Det er ikke godt nok. Hvad kan man så sige? Jamen, så kan man sige, det forstår jeg ikke, fordi jeg kan se af en, altså, og det er jo igen det her med, som jeg også hele tiden siger, du skal være godt inde i din egen sag. Og det lyder rigtig hårdt, men det er simpelthen igen det her med, at du har ret til at blive involveret, og du har ret til at medvirke i din egen sag, og du har pligt til at medvirke i din egen sag. Så det kræver noget. Altså det er der ingen tvivl om, men det andet kræver 1000 gange mere. Ja. Så det er noget med at finde ud af, altså, og det er jo der, hvor jeg tænker, at det er det, jeg hjælper meget med, det er at skabe det her overblik. Hvad er der muligheder? Hvad er der muligheder? Hvad har du behov for? Hvad har du tidligere prøvet? Hvad kunne være? Og det er jo alle de der svære spørgsmål, som aktiverer alt muligt, som er ubehagelige at tænke på, og det kan jeg heller ikke.
Og det er det der med at plante, fordi jeg har meget fokus på det her med at få noget socialt støtte. Fordi det kræver overskud. Og det er jo ikke sådan, så folk tænker, jeg vil gerne have en støttekontaktperson hjem til mig. Nej, fordi det er jo ikke en måde, og de fleste har jo også sådan et billede af, de vil gerne selv gøre det. Og det er også endnu et, det kan jeg ikke engang finde ud af. Og hvordan skal jeg kunne lukke nogle mennesker ind i mit hjem? Og det burde jeg jo også, altså for fanden, jeg kunne bare rejse mig op. Og alle de der, man også har fået at vide, ikke? Så kører det bare ja. Så jeg kunne heller aldrig finde på at starte med at sige, det skal du have. Det er noget med at sige, det er der muligheder. Jeg tænker, at det er har du faktisk ret til. Og det er jo ikke for evigt. Altså det er en periode. Lige nu er der rigtig meget. Og det aktiverer alt muligt. Og skulle i gang med den her praktik. Derfor vil det være rigtig godt at have en, der kommer hjem til dig 2 timer om ugen. Og som ikke spørger dig ind til, men egentlig tager udgangspunkt i det, du har brug for. Og det er jo ikke sådan, at kommunerne kaster støttekontaktpersoner. Altså det er også lidt en kamp. Men når det så lykkes, så er det bare så godt givet ud. Ja. Og en kæmpe støtte. Og også det der med at tro på, jamen det her, der er faktisk nogen, der gerne vil hjælpe mig. Og ja, jeg kan faktisk godt bare snakke med hende om lige præcis det, jeg har lyst til. Og vi kan også godt bare gå en tur, fordi det er det, der er rart. Altså det der med at øve sig i os og give udtryk for, at det, jeg har behov for, det er godt nok. Ja. Og det kan jo bare være sindssygt svært, ikke? Når det er autoriteter, man sidder overfor med vores problematikker. Ikke? Men også være med til at oversætte. Og alt andet lige, så skal kommunen også indhente de oplysninger, som jo er lavet i et godt samarbejde med nogen, altså en god støttekontaktperson, som har beskrevet det på en nænsom måde, alt det, der gør, at dit funktionsniveau er lavt. Det kan bruges direkte ind i din jobcentersag. Så det er også noget med, altså systemet er jo skidesmart, ikke? Så du skal også være skidesmart. Plus det, jeg tænker jo som udgangspunkt, alle gerne vil gøre det godt. Altså der er jo ikke nogen, der har lyst til at parkere nogen på en kontanthjælp i 10 år. Ja, ikke? Altså, jeg sidder også og tænker, hvad er det for nogle, nu nævnte du selv de her muligheder, hvad er det for nogle muligheder, du ofte ser, der kan være behov for, eller som du vil rådgive eller sådan anbefale? Ja. Jeg tror egentlig, at jeg er blevet overrasket over, hvor lidt af mennesker, der kommer i det her hus, og mange har jo fået alle mulige former for behandling, hvor lidt de egentlig fortalt om hverdagen. Altså sådan helt, hvordan er din hverdag? Altså det er jo meget de sådan store ting, eller de meget indre ting, men bare det her med, kan du overhovedet komme afsted? Hvem hjælper dig med det? Din e-boks. Altså egentlig det der med alle de der praktiske ting, som er enormt vigtigt at få styr på, fordi det vil alle jo gerne. Få noget støtte til os, ikke? Få noget støtte, og også sige, jamen for fanden, alle mennesker, der er stressramte, altså ved jo, at det er alle de der funktioner, de executive funktioner, der går i stykker der. Så nej, du kan ikke overholde alt det, og nu starter du for eksempel i behandling, så det er jo også meget, der er folk, der er gået og ventet her i mange år, og der kommer til at ske en kæmpe udvikling også. Det bliver mega hårdt. Din mand derhjemme kommer til at opleve, der er anderledes. Du skal måske konfrontere dine forældre. Altså det er også ligesom at anerkende, det her, det er en stor ting. Du startede her. Hvordan kan vi hjælpe dig? Og hvad skal der til for, at det kan blive lidt lettere at være dig? Altså, og lidt lettere, det lyder sådan, men det er jo faktisk også bare at få hverdagen til at fungere. Præcis. Altså det kan jo være en kæmpe hjælp. Altså. Lige præcis. Og den tror jeg lidt, at vi undervurderer, og selvom du kan have 1 million fagprofessionelle, som skriver alt muligt om dig, laver statusattester, hvem taler du egentlig med om alt det der er bare sådan, de små ting, som er vigtige, fordi det er dem, der fylder. Så derfor tænker jeg bruger egentlig meget, altså det der med at få hverdagen til at blive lidt lettere. Og det er jo også igen ordentlig gældsrådgivning. Kan vi kigge på det? Nogen, der hjælper med den der e-boks.
hvad er der af sådan hængepartier med alt muligt. Meget mere at beskrive funktionsniveauet, men egentlig også, tror jeg, sådan, at der er jo ikke nogen, der vil tænke på sig selv, som jeg er et menneske med et meget lavt funktionsniveau. Men egentlig også måske erkende, at det har de lige nu. Det har en konsekvens, de ting, man har været igennem, ikke? Ja. Yes, og det er faktisk meget lavt lige nu. Og det må jeg godt få hjælp til. Ja. Og det er ikke fordi, du egentlig bare var af doven, at du ikke har fået børstet de der tænder i 3 uger. Eller du slet ikke nu kan magte at gå i bad, fordi det fremkalder så meget angst. Eller du kan ikke invitere dine børn hjem. Altså det har vi jo også mange voksne, som har, altså også ældre mennesker, som har haft voksne børn, som siger, at de kan ikke komme hjem og besøge dem, fordi det er simpelthen det er for hårdt. Og det er selvfølgelig svært, men det andet er jo også svært. Det har også konsekvenser, ja. Ja, så egentlig turde åbne op for det her. Og hvad er det? Altså, hvad er der noget, der sådan går igen, som du generelt vil anbefale? Altså nu sagde du sådan en mulighed for en støttekontaktperson, eller noget sådan rengøring eller hjælp i hjemmet. Er der andet, som sådan er noget, du typisk... Altså rigtig meget omkring gæld. Rigtig meget omkring det der med ikke have noget som helst overblik over, hvad der sker i min sag. Hvem der gør hvad, hvorfor jeg skal gøre noget. Altså det oplever jeg rigtig meget, og jeg har mistet overblikket, og ikke vide, fordi jeg kan alligevel ikke, de har jo bestemt, og de kan ikke, altså, jeg så egentlig har givet op, og så kan det nemlig blive lidt der, hvor at det jo næsten bliver helt umuligt, og så tænker jeg, så er det bedre, at jeg slet ikke gør noget som helst. Ikke? Så det er noget med at få noget håb ind, i at der er også en mulighed. Der er nogle muligheder. Der er nogle muligheder. Ja. Og hvad er der af fællesskaber? Så det er faktisk ikke kun i forhold til jobcentret, du rådgiver, men det er også sådan... brobygning i det hele. Livet, altså det er livet. Ja. Altså på den måde, det er så vigtigt. Men også at egentlig meget snakke om det her med det at bede om hjælp. Det er også i sig selv svært. Altså der er jo dem, der slet ikke tænker, at de burde jo slet ikke, og det er også helt forfærdeligt, de sidder her og bruger min tid, fordi at der er jo faktisk mennesker, der har det meget værre. Det er en ting, jeg oplever rigtig meget. Så er der også dem, der oplever, at de ikke har gjort andet end at bede om hjælp, og de aldrig nogensinde har fået den rigtige hjælp. Den har jeg også, og så er det sådan godt, men det har du muligvis heller ikke. Så godt, hvad kan vi så gøre? Og jeg oplever meget, det er sådan en bølge. Nogen, så prøver de, og så prøver de egentlig at få sat gang i nogle gode ting, og så opgiver det. Fordi der er ikke den der, kontinuitet. Og så bliver tingene lavet om. Altså også for mit eget forløb. Altså jeg tror i virkeligheden, altså det har heller ikke været det sjovt forløb, men jeg tror i virkeligheden, jeg har været sådan skånet for ret meget. Men jeg synes faktisk, det der med at gå fra sygedagpenge til et jobafklaringsforløb, altså bare det er en mavepuster. Det er sindssygt. Altså, og vi har klaget, fordi det fandt vi ud af, at man kunne, og blev afvist, og så har vi så klaget til ombudsmanden nu, fordi det er også åbenbart en mulighed, man har, ikke? Så bare det, altså, og det er jo lige, jeg er jo lige i starten af mit jobcenterforløb, ikke? Så jeg har jo slet ikke, altså sådan, jeg har jo kun været der et år, ikke? Ja. Og noget jeg også sådan sidder og tænker, det er, jeg har jo, altså min mand er også blevet partsrepræsentant, altså en, der ligesom kan tage samtale med kommunen, fordi at det er bare en kæmpe trigger for mig. Altså alt lige så snart e-boksen siger noget for kommunen, så stiger min puls, ikke? Og det ved jeg bare, der er mange, der gør. Ja, fuldstændig. Ja. Så jeg synes faktisk, altså jeg er jo lige i starten af min proces, og bare det der, altså det gør bare, at man mister håbet. Altså sådan, og hvordan skulle man, fordi, altså nu du siger det her med, der er jo rigtig mange muligheder, men det føles jo næsten som om, man skal være socialrådgiver for at være i systemet. Ja. Og du skal ikke være inde i systemet, fordi så ser du dig blind. Ja. Altså det er jo også det, der er så skrækkeligt, at det er et system. Jeg tror også, jeg startede lidt med at sige det her med, at jeg kan også blive hvirvlet helt ind i det, og sådan tænke, hvordan skal det lykkes? Og der, igen, så hold fokus og sige, der er altså en lovgivning.
er en masse muligheder. Og så kræver det kræver helt sindssygt meget. Og der synes jeg nu, at jeg er begyndt at få en idé om, hvad det er, det handler om. Altså, og det handler nemlig om det her med, du er nødt til at være rigtig forberedt. Og du er nødt til at beskrive symptomer, dit funktionsniveau. Du skal hele tiden være i dialog med at være på forkant. Det er det, der er så sindssygt hårdt ved at være i systemet. At det kræver faktisk, at du er på forkant. Og hvordan kan du være på forkant med noget, du ikke ved noget Præcis. om? Altså, og så bliver du nødt til at alliere dig med nogle gode mennesker. Og der er jo også de her organisationer, som hjælper. Altså alle steder i landet findes der organisationer, som hjælper, altså retshjælp. Du har sådan en organisation som Settlementet, som også giver socialrådgivning. Gratis, ikke også? Gratis. Du har den her borgerrådgiver, som jeg vil slå et kæmpe slag for. Og for det første, så er det også, hvis du ser det på et lidt sådan større perspektiv, så hver gang man tager kontakt til borgerrådgiveren, og hun går ind og kigger, så bliver det registreret. Det vil sige, at så kan kommunerne ikke ignorere, at de kan ikke blive ved at ignorere, at borgerne ikke oplever sig hørt. Ja, sidder bare og tænker, det kræver så, at det bliver sådan journalført eller skrevet ind i sagen, ikke? Altså, jo. Og der kan man jo så bede om sin... Ja, det er det, man skal hele tiden... Jeg tænker noget af det, det er også noget af det, jeg bruger meget tid på, når jeg taler med fagprofessionelle. I skal skrive ting ned, fordi folk kan ikke huske det. Og de kan ikke huske navne, de kan ikke huske, hvad det var, der blev aftalt. Altså, vi bliver nødt til at være meget... Vi bliver nødt til at hjælpe hinanden. Ja. Så det er noget, man også kan bede om. Hvis nu for eksempel jeg var inde i jobcenter, alt det, du siger til mig, det vil jeg rigtig gerne have, du skriver ned, fordi jeg kan ikke huske det. Og sende til mig efterfølgende. Så det må man gerne bede om. Yes. Ja. Så er der også noget med at turde sætte rammen. Det er noget af det, jeg bruger meget tid på at hjælpe med. Sådan, hvordan fungerer det godt for dig? Også bare når vi to, hvis du kom ind til mig, så vil jeg sige, vil du helst have sms'er til dig? Skal jeg ringe til dig? Fordi det er jo igen, trigger. Og det kan være så forskelligt jo, ikke? Yes. Altså, person til person. Så det der med også, at fagprofessionelle bliver nødt til at gå i den der dialog, og det er der jo desværre så ikke så meget tid til, så det er noget, jeg bruger tid på. Jeg har for eksempel også et skema, jeg altid giver. Nu kan man desværre ikke se det i podcasten, men det er faktisk et skema, som jeg tror en socialrådgiver fra Syd, og så en fra Spor har været med til at udvikle. Ja. Og det er meget det her med, det hedder sådan overblik over senfølger efter seksuelle overgreb. Og så er der en lille tekst, hvor der står, altså formålet med dette skema, hvor den senfølgeramte kan krydse af, er for at skabe et fundament for et godt samarbejde med de fagprofessionelle, den senfølgeramte kommer i kontakt med. Så er der en masse forskellige kasser. Det kan for eksempel være, den første kasse er, jeg er diagnosticeret med PTSD, har PTSD-symptomer. Og så kan man jo så krydse af, og så er det jo meget sådan noget, har man flashback, kan få det meget dårligt ved situationer, mennesker, omstændigheder, der minder om traumerne, forhøjet alarmberedskab, hukommelsesbesvær. Den næste boks er, jeg har mistillid til autoriteter, kryds af, kryds af, kryds af. Jeg har følgende ressourcer i mit liv. Jeg har god støtte fra det kan være min mand. Jeg er tilknyttet uddannelse. Jeg har en god fornemmelse af mine egne behov. Altså og det kan jo være alt muligt andet. Og så er der også, hvad har du ellers af symptomer, eller udover senfølger har jeg, det lyder altså virkelig også deprimerende, ikke? Men en spiseforstyrrelse, depression, angst. Men et eller andet sted, altså det her, det er jo komplekst, og det er omfattende for rigtig mange. Altså det er så noget, du giver til den, du taler med, som så udfylder og giver til deres sagsbehandler? Ja, det jeg bruger det egentlig er også lige så meget, hvis nu du kommer hos mig, så vil jeg sådan sige, har du lyst til lige at kigge på det her? Også for at sige, så kan jeg også lidt lettere se, hvad der er egentlig på spil. Og det er altså for det meste en kæmpe øjenåbner, bare sådan, oh my god, nej, jeg kan jo krydse af på det hele, ikke? Og det er også for at sige, ja, det er sådan alle har det. Ja, ikke? Altså der er en meget god en, der er sådan, i forhold til,
Jeg har svært ved at sige fra over for andre, der bestemmer. Jeg kommer til at sige ja, selvom jeg ved, at jeg ikke magter opgaven. Jeg magter ikke at leve op til forventninger og bære ansvaret. Og den, særligt sådan det der med, det et felt, der hedder min mistillid til autoriteter, betyder blandt andet, at jeg er svært ved at fortælle, hvordan jeg reelt har det, da jeg ikke vil virke svag eller som et offer. Og så er der også til sidst, jeg ønsker ikke at tale om de seksuelle overgreb, jeg har været udsat for. Jeg ønsker kun at tale om senfølgerne. Og jeg synes, det her, det er sådan, så jeg bruger det egentlig også i min snak, fordi hvor er du henne i det, men er også noget med at kunne egentlig genkende, at der er nogle, det er svært at sætte ord på, at det er sådan, jeg har det, fordi det kommer også an på, hvor man er i sin proces. Og måske ikke? ved man slet ikke det. Man aner ikke, at det er sådan, man har det, men Gud, det, jo, den kan jeg egentlig også godt, og den kan jeg også godt. Og så bliver det sådan noget, også at vise, det er det her, der er på spil, når du går ind i et rum. Og når alt det her er på spil for dig, hvordan kan det så være lettere? Så kan vi hjælpe med at lave nogle bestemte. Og det er jo også at give det til, bruger det også til at give til sagsbehandleren. Oplever du, at det hjælper, altså når der kommer et skriv sådan? Rigtig meget. Ja, hvordan? Det hjælper til, at igen det er den der med, at helt grundlæggende vil mennesker jo gerne gøre det godt. Ikke? Og der er jo kæmpe meget berøringsangst, men også en sådan angst for, at man som fagprofessionel kommer til at gøre noget forkert. Og derfor er det nok bedre, at vi slet ikke snakker om det. Ikke? Og det er jo heller ikke mit, fordi jeg skal jo i virkeligheden jo bare, altså alt den her misforstået. Så jeg tror, at det her med at få det bragt ind på bordet, også er det også det er anonymt. Det er ikke, du er en dårlig sagsbehandler. Fordi der er jo ingen tvivl om, at dem, der sidder i jobcentrene, også mærker konflikten. Altså det er jo pressen jo også med til. Som udgangspunkt synes vi jo alle sammen, at det er helt håbløst. Altså så de har jo også et behov for at beskytte sig selv. Hvor den her, det er sådan dejligt med at, jo også en erkendelse af, det er også svært for dig at hjælpe mig, fordi du ved ikke, der foregår alt det her inde i mig, når vi sidder sammen. Så du skal gøre det anderledes. Altså det er jo egentlig også en hjælp. Og her slutter første del af min samtale med Sanne. I næste episode taler vi videre om det her dokument, som du i øvrigt kan finde linket til i beskrivelsen til episoden, og hvorfor det kan være godt at tage med i samtale med dine sagsbehandlere. Vi taler også videre om dine rettigheder som borger, og hvilke paragrafer Sanne altid råder dem, hun hjælper til at søge. Og så taler vi om, hvor du kan få hjælp, hvis ikke du er tilknyttet CSM, og hvordan håbet har en stor betydning for din tid i jobcentret. Du har lyttet til Forbandet Barndom. Følg med på podcastens Facebook- og Instagram-side for at se mere om de nuværende og kommende episoder. Du er også velkommen til at følge min profil, som du kan finde navnet på i beskrivelsen til episoden. Her deler jeg mine og andres historier og værktøjer til senfølger efter overgreb og andre barndomstraumer. Har du oplevet overgreb i din barndom eller ungdom, så kan du søge støtte og hjælp hos en række organisationer og private virksomheder, som du kan finde en liste over i beskrivelsen. Har du spørgsmål til episoden her, eller vil du dele dine oplevelser med mig efter at have lyttet med, så er du velkommen til at kontakte mig på Instagram, på Facebook eller på mail. Forbandetbarndom@gmail.com. Vi lyttes ved.